Nej, specielt. Er du klar til din battle, Kasper? Ja. Vinder du i dag, Frederik? Ja. Ja, jeg prækker i dag. Det bliver en crazy kamp med Frederik Lille og Kasper Dahl. Og det er færdig stueregler, så det er intet lort og ingen lort. Dommeren i dag er han der, Felix. Med den seje t-shirt. Ja. Rochambeau! Nej, ja, ja. Sige noget klogt. Ja, pre-gaming. Post-gaming. For at blive professionel, skal man lytte til Tony Hawk's råd ind på YouTube. Alle de der... Trick tips. Ja, trick tips med Erik Kostner og ham.